Energy DCI 110 dieselmotoren på 81 kW har det bedste inden for brændstofforbrugsteknologi og har stadig køreglæden i behold. Dens turbo med lav energi forbedrer reaktionstiderne ved lave hastigheder og genererer maksdrejningsmomentet, når 1750 omdrejninger i minuttet er nået. Denne motor kan kombineres med en 6-trins manuel gearkasse eller en 6-trins automatisk ETC-gearkasse.